rapper, jeg er noget særligt. Du kan ikke fryse mig. Det er så mærkeligt, skinner uden lys. Jeg er bare ærlig, den bedste. Jeg hedder Cassandra, og jeg tror, det er Maria, der bliver fyldt i aften. Jeg hedder Maria, og jeg tror, Cecilie har de største bryster. Jeg hedder Cecilie, og jeg tror Sally, hun blacker out lige om lidt, faktisk. Jeg hedder Lina, og jeg tror, det er Maria, der bliver fyldt i aften. Jeg hedder Amalie, og jeg tror enten det er Maria eller Anna, der bliver fyldt i aften. Jeg hedder Josefine, og jeg tror, det er Maria, der bliver fyldt i aften. Jeg hedder Malu, og jeg tror, at Carla bliver fyldt i aften. Jeg hedder Tia, og jeg tror, Magnus bliver fyldt i aften. Nej, Jeg tror også Magnus. jeg hedder Carla. Hvad skal jeg så? Så videre ud og stoppe. Nå, okay. Mit navn det er Kajsa. Jeg tror, det er Musen, der bliver fyldt i aften. Mikkel Mus. Hej, mit navn er Martha. Jeg tror, Mus bliver mest fuld i aften. Og det håber jeg. Hej, jeg hedder Alfred. Jeg tror, at vores søde Magnus bliver mest fuld i aften. Hej, jeg hedder Niklas, og jeg tror, at Magnus bliver mest fuld i aften. Hej, jeg hedder Mogus, og jeg tror, at Krishna bliver mest fuld i aften. Hej, mit navn er Victor, og jeg tror, at Krishna bliver mest fuld i aften. Hej, mit navn er Adam, og jeg tror, at Emma bliver mest fuld i aften. Jeg tror, det bliver Krishna. Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg tror, det er Krishna, der bliver mest fuld i aften. Jeg hedder Thomas. Jeg tror, at Krishna han bliver mest fuld i aften. Mit navn er Victor nummer 1, og jeg tror, at Krishna han bliver mest fuld i aften. Hej, jeg er Sallys Gala-partner, a.k.a. Krishna Ganesh Multi. Og jeg tror enten Kajsa eller Martha bliver fuld i aften. Malle EB her, ved du hvad? Jeg tror nemlig, at Krishna Det bliver blackout, men. Jeg tror, det bliver ham der går ud først. Hej, jeg hedder Sally, og jeg tror, det er Alfred, Niklas eller Krishna, der bliver mest fuld i aften. Rikke her. Jeg tænker, Emma, hun er den, der bliver allermest fuld i aften. Velkommen til Nak og Æd. Til aftens skallefest bliver den mest fulde i liv i 3B. Carla. Carla. Politiet, de kan stadig ikke fange mig. Emilia er ild, jeg står i flammer. Polo alting, næste kræfter. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede is. Sagen er den, vi står her nu. Lancering er overstået. Start bil. Eller TikTok. Vi stopper her. Nej. Ud i det fjerne, vers fra Emil koster 25 jern. Hvorfor blev fuld lige pludselig så modern? Jeg kan ligesom en fryser, du kan ikke fryse mig. Jeg viser højere, det ligner vi på stylter. Du kan ikke brænde mig, Emil er ikke brandbar. Kun en stabil, ingen andre. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede is. Jeg er så hvis jeg står ved siden af is, så jeg kamuflerer. Hvis jeg står ved siden af ild, så kan du ikke se mig. Hvis jeg står ved siden af is, så jeg kamuflerer. Hvis jeg står ved siden af ild, så kan du ikke se mig. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede ild. Jeg er så Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede ild. Jeg er så Hej bloggen. Hej
tal i orden. Emil, var det ikke dig, der sagde tidligere, at du skulle hjem klokken tidligt, eller hvad? Altså, jeg siger bare, klokken den er 10 klokken. Lige nu, festen er sluttet. Du er her stadig. Og han er her stadig. Han er her stadig. Festen er... godnat. Hvad har du at sige til forsvar? Det var en god fest. Det var en god fest. Skal du med på beta? Nej. Nu skal du hjem i seng. Jeg hjem og spise Haribo. Hjem og spise Haribo. Ja. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede i. Jeg er så ikke bare en rapper, jeg er noget selv. Notifikationer på min Snapchat, WhatsApp, man er frisk, helt opladt, varm DV. Hey, jeg skal tage godt fat, jeg vil have kontant oven på en hård dag, på en hård nat. Landet ligger sådan, at når alt kommer til alt, skal vi have omsat for jeg vil have de finere ting i lyd, så jeg hustler. Se mig hælde i mit krus og bælte ned. Se mig sørge for, der flus uendelighed. Har ikke brug for nogen til at booste min selvtillid. Hun vil køre mod solen og cruise til den går ned. Så vi kunne gøre lige, hvad din lyst begær. Følelsen af det er dem, der hænger med legende. Du ved, du fucker med legende. Mit liv, det er så fucking ægte. Mit liv, det er så fucking legende. Derfor de kalder mig legende. Derfor de kalder mig legende. Derfor de kalder mig legende. Hvad er det her, de kalder mig, kommer med mit hold. Baby, tror du tænder mig, jeg er iskold. Du har en pige hver by. Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. I can't relate to desperation. Might give a fucks. Are on vacation, and I got Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo. Til armetiden er aldrig glemt et eneste sekund.